ja, et eller andet sted, så taler billederne jo, eller filmen taler jo et eller andet sted for sig selv. Prøv lige en gang at se. Altså, at jeg går rundt her nærmest med tårer i øjnene. Prøv lige at kigge. Og når vi så kigger ned i vandløbet, prøv lige at se her. Det bliver så vildt, det her. Og der bliver så mange standpladser til ørreder og overlevelsesmuligheder for insekter, vandinsekter, der kan sætte sig på stenene. Prøv at se grødebusken her, der. Amen, ved du hvad? Det bliver så vanvittigt. Vi har lagt 500, eller skal lægge i nærheden af 500 tons sten ud. Vi er ved at være godt dernede af på strækningen. Vi kan se her, der er... ja, det er ikke manden med len, det er manden med den store gravmaskine. Nu prøver jeg lige at træde ud på en sten her og se, om jeg kan. Oh, det kunne jeg godt. Men prøv lige en gang at se. Han lægger dem fuldstændig som vi gerne vil have det. Og det bliver, det bliver vanvittigt. Her der, på den her strækning, der er vi jo helt nede. Der hvor åen den oversvømmer engene om vinteren og efteråret. Men altså lige nu, der er der jo tørt nok til at køre, så det bliver vanvittigt fantastisk. Altså helt vildt.